Ej, slow pære, kom I, eller hvad? Fryser du endnu? Jeg var ved at tage støvlerne. Og jeg rører slet ikke, jeg kan helt alene herude bare. Ja, vi skal lige lidt længere ud. Ja, en lille smule. Ikke lige gå lige bag ved mig, vel? Jeg skal ikke gå lige bag ved mig, vel?
det er en hornfest, det der. Ja. Prøv at løfte stangen. Prøv at løfte stangen. Sådan, ja. Ja. Jeg har jo en herude, så du kan bare kaste ud herude, Mathias. Jeg har jo en lige herude, så du kaster bare derude. Bare gå op på land med den. Jeg havde jo en, men jeg gik af igen. Uden om tangen. Uden om tangen. Det er dig, der styrer den. Det kan sikkert ikke et pres på, sådan ja. Hold stenstram. Vil I have den med hjem, eller skal jeg tage? Hva? Vamos.